Der er mange af jer, der har fortalt mig, at I er svært ved at løse en ligning som den her. Så den vil jeg nu prøve at løse for jer, og så prøver vi lige at tale igennem, hvordan man egentlig gør trin for trin. Så når vi kigger på en ligning som den her, så vil jeg starte med at kigge på, der er nogle x'er. Her kan vi se, der er 5 x'er, her kan vi se, der er 3 x'er. Og så er der nogle tal, der ikke rigtig har nogle x'er ved sig. Minus 1 og 7. Og jeg vil starte med at samle de her tal på den samme side. Det samler jeg der, hvor der er færrest x'er. Så det vil sige, herovre der er der kun 3 x'er, så det er der, jeg gerne vil samle mine tal. Og for at gøre det, så skal jeg gøre det modsatte, så de 5 x lader jeg stå. Så lader jeg den der, den flytter jeg, så det vil sige, vi ender med 3x, stadigvæk plus 7. Og så gør vi det modsat. Faktisk siger man, at man lægger 1 til på begge sider. Så minus 1 bliver til plus 1. Okay, så det kan vi også lige regne lidt på. 5x er lige med 3x plus 8. Nu vil jeg så gerne have samlet x'erne der, hvor der er flest x'er. Så det vil sige, her er der 5, og her er der 3x. Så vi samler x'erne herover. De 5x lader vi stå. Herover der er der 3 x'er, så dem skal vi trække fra herover igen, fordi vi gør det modsatte. Vi siger egentlig, at vi trækker 3x fra på begge sider, men man kan forstå det som om, at man gør det modsatte på den modsatte side. Så jeg har 5x, fjerner 3x, så har jeg 2x tilbage. Det er lige med 8. Og når jeg så har 2x er lige med 8, jamen igen, 2 gange x er lige med 8, så vil det sige, at du vil omskrive det til x er lige med 8 divideret med 2, fordi jeg gør det modsatte på den modsatte side. Igen kan man sige, at jeg dividerer med 2 på begge sider, så det her går ud. 8 divideret med 2, 2, 4, 6, 8, det giver 4, så x er lige med 4. Og det kan man jo regne efter, hvis man har lyst.